Når partikler tiltrækker eller frastøder hinanden, eller for eksempel rammer en væg, så ændrer de hastighed. Så for eksempel, vi har en partikel her, og en væg her, ikke? Og når den så rammer, så ændrer den hastigheden. Og vi skal huske, at hastighed, det er jo så både en fart og en retning. Så for eksempel her, hvis det er en elastisk kollision, så ændrer den kun retning. Men det vil sige, at den ændrer stadigvæk det, vi forstår ved hastighed. Ikke? Fordi hastighed, hvis vi skriver det som v, og det er jo så en vektor, ikke? Og det er lige med, hvor meget den ændrer sig i x-retningen som funktion af tid, i y-retningen som en funktion af tid, og i z-retningen som en funktion af tid. Så en ændring i hastighed det er det vi kalder acceleration. Og det vi mest forbinder acceleration med, det er jo en ændring i farten. Men for eksempel hvis man drejer om et skarpt hjørne med uændret fart, så mærker man bestemt også en kraft, ikke? Og det er også en acceleration. Så vi skal finde ud af, hvordan vi får acceleration, hvordan vi får en matematisk beskrivelse af det. Og det får vi igennem Newtons anden lov, der siger, at det kræver, hvis du vil ændre hastigheden, så kræver det en vis kraft. Ikke? Så kraften er lige med massen, er partiklen gange med accelerationen. Så molekylær dynamik er egentlig baseret på Newtons anden lov. Og det er så det, vi skal i gang med her. Så for at skrive det matematisk, så skriver vi kraften som F. Og det er jo så også en vektor. Det er lige med massen, det skriver vi som m. Og så accelerationen, det er jo så ændringen i hastigheden. Så det vil sige ændringen i vores vektor v som en funktion af tid. Og det, for at gøre det sådan lidt mere enkelt, så vil jeg så skrive det her i en dimension, ikke? Men vi skal, det er i x-dimensionen, men vi skal lige huske, at der er selvfølgelig y og z med. Ikke? Så hvis vi bare tager x-komponenten af vores kraft, ikke? Det er så lige med massen gange ændringen i x-komponenten af hastigheden som en funktion af tid. Ikke? Men hastigheden, det er jo så ændringen i x som en funktion af tid, og det vil sige, at vi får anden afledning af x som en funktion af tid. Og kraften, det er så ændringen i den potentielle energi, når partiklen flytter sig. Så definitionen for fx er den negative er ændringen i den potentielle energi som en funktion af x, det vil sige, at vi skubber på den. Og v, det er så potentiel energi. Okay, så det er den ligning, vi skal arbejde med. Det næste, jeg så vil snakke om i næste video, det er så, hvad v er.